Hej. Jeg skal fortælle jer lidt om, hvordan man starter og bruger regneark i Google Apps for Education. Genvejen til regneark, eller Sheets, som det hedder i Google-universet, ligger som de andre kontorprogrammer under knappen Ny i dit drev. Så log ind på dit drev og klik på Ny og vælg Google Sheets. Sheets ligner fuldstændig Googles andre kontorprogrammer med hensyn til navngivning og deling. Her kan vi klikke for at give vores dokument et navn. Og hvis vi vil dele vores dokument med nogen, så klikker vi på knappen Del. Og her kan vi angive, hvilke personer vi vil dele med, og hvilken rettighed de skal have. Sheets ligner andre regneark til forveksling, så hvis du er vant til for eksempel at bruge Excel, vil det ikke tage dig lang tid at vende dig til Sheets. Du kan ændre på størrelsen af rækkerne. Vent til der kommer en lille pil. Og det samme gælder kolonnerne. Hvis du fortryder det, du har gjort, kan du nemt trykke tilbage. Her ændrer du på formateringen af indholdet af cellerne. Her er det skrifttypen og formateringen af skrifttypen. Så er det formateringen af cellerne. Hvilken farve skal den have? Skal der være rammer omkring eller kanter? Og til sidst her er det noget om, hvordan tekst eller tal opfører sig inde i cellerne, og hvordan det står inde i selve cellen. Vi kan naturligvis også arbejde med funktioner. De findes her. Så for eksempel, hvis jeg har en række tal, og gerne vil have dem lagt sammen, så kan jeg vælge den, der hedder sum. Så skal vi definere, hvilken celle starter vi på. Jeg holder Shift inde nu, og så vælger jeg den sidste celle. Det er det område, vi har med, og jeg trykker Enter. Summen er 127. Jeg kunne også vælge at spørge, eller vælge at få et gennemsnit. Og igen, så skal jeg vælge, hvor vi starter, holder Shift inde og vælger slutningen. Trykker Enter. Der har vi gennemsnittet. Hvis man er i tvivl om, hvilke funktioner man har brug for til hvad, kan man søge hjælp her. Flere funktioner.